Nu kan du møde os samt fire andre YouTubere, når vi kommer rundt på vores meetup-tur. Så kom og giv en high five, få en autograf og få taget et billede sammen med os. Vi håber, vi ses. Vi skal lave bankrøveri i dag, Malle. Uha, det er århundredes kup. Oh my god, hvad gør vi her? Åh, computerne. Sådan der. Yes, farvel med den. Farvel med den. Ja, der røg lige deres sikkerhedsserver der. Oj, nej, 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 nej. Nej, nu kommer han. Løb for søren da. Nej, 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 nej. Du kan finde det helt nye seje Sanneville Family Merch ved at klikke på det øverste link i videobeskrivelsen. I hele oktober kan du helt særligt deltage i konkurrencen om kæmpebamsen, som vi personligt kommer ud og afleverer til den heldige vinder. Hvis du er ny på kanalen, håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Kom, vi skynder os ind her. Det er en story, det her, Malle. Skynd dig ind herover. Hvor er du? Du hopper der, ja. Sådan der. Kuppet starter. Om 2 sekunder. Da-da. Kom, vi sætter os ned. Okay, nu skal I lytte godt efter. Bossen har et vigtigt job til os. Det er rigtigt. Lad os se at komme i gang. Til det store bankkup. Roblox store bankkup. Vi teleporterer. Uha. Ind til banken. Er det os, der kommer der, eller hvad? Med den der gås på toppen der. Oh my god. Det er måske ikke den mest anonyme bil, det der, vi kommer i. Det er ikke så smart. Der er vi. Vi er 4 styks. Og kom. Tror du ikke, det er herinde, det foregår? Nu skal I lytte godt efter. Ja, prøv at se. De er travlt her. Jeres job er at gemme jer, og I skal undersøge stedet og vente indtil Lars laver en distraktion. Okay, vi skal gemme os et sted. Jeg har den perfekte plan. Okay, undersøg. Vi tror, vi skal gemme os. Hvordan gemmer vi os, mand? Hvorfor skal vi gemme os? Jeg ved det ikke. Ja. Hvad er det her for noget? Er det penge? Jeg har fundet penge. Hallo, må jeg få penge? Ja, jeg har. Nej, du må ikke få jeg har fundet penge. Vi skal undersøge stedet for penge, Malle. Kom, der må være penge gemt i rundt omkring her, ikke? Der er et stykke pizza. Pizza. Kan vi åbne noget her? Nej, det kan vi ikke. Har du fundet noget? Nej. Nej, så se at komme i gang. Du er en dårlig tyv. Er der noget heroppe? Der kan være noget oppe i den kasse her. Åh, hvad er det? Nej, det er min hånd. Jeg fandt den. En burger. En burger? Jeg fandt også en cola. Hvad er det her? Hallo? Hallo? Yeah. Der er en bamse? Ja, du kan ikke tage den med. Nej, jeg vil have bamsen. Nej, det kan jeg ikke. Har du din egen cola? Der er en mus. Kan jeg tage musen? Nej, den løb sin vej igen. Vi er der næsten, boss. Okay. I skal være, I skal blive indenfor og være klar. Skal vi slå nogen ned? Jeg ved det sørme ikke, hvad vi skal. Vi synes godt, vi kunne være blevet... Vi kunne godt... Ja, kom, vi gemmer os i kassen. Vi kunne godt have været forberedt lidt bedre. La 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 la. Er det distraktionen, det der? Yeah. Juhuhu! Se på den pige. Hvad? Er du sikker på, at det er en pige? Det ligner en gangster, der er klædt ud. Wahaha. Så, hvad står der? Vi skal ind i... Kom, Malle. Den her vej. Det er denne vej. Vi skal gemme os herinde i opbevaringsrummet her. Ind i skabet. Kom. Der er penge. Hvem tog pengene? Gjorde du? Kom, vi lukker døren. Vi gemmer os. Nej, hvad sker der, mand? Hallo? Hvorfor blev jeg smidt ud igen? Jeg vil ind i skabet. Nej, vi klarer den. Nogle få timer senere. Vi har gemt os nu, og nu er banken lukket. Ej, hvor er det heldigt. Fordi så ved vi jo godt, at telefonen ringer. Hvad er det her? Er det noget, vi skal bruge? Jeg tager telefonen. Det er mig, boss. Det var et godt job, I gjorde for at komme ind. Nu skal I finde vejen til elevatoren. Find vejen til elevatoren. Vi har nogle våben her. Yes. Sådan der. Vi har våbnet. Jo, det er koben. Jeg vil vente på jer. Okay. Ja. Elevatoren. Hvor er elevatoren? Det ved jeg ikke. Er det her? Ja, vi skal slå på den her. Kom over og hjælp mig. Sådan der. Yes, vi klarede den. Pas på, Malle. Malle, pas på fødderne. Pas på fødderne. Ej, han der skubber mig. Lad være med at skubbe, mand. Flyt dig, baconhår. Ej. Flyt dig, bacon. Oh my god, de der bacons der, de er da for dumme. Kom. Jeg har du taget penge? Kan jeg åbne skuffen? Nej, det er min. Nej! Nå, lad os se at komme op. Lad os se at komme op. Vi skal op til elevatoren. Det er ikke vigtigt, Malle. Hvad sker der? Det må du ikke. Kom. Jeg ved det ikke. Vi finder vejen til elevatoren. Yes, hvad er det? Det er da ikke en elevator. Nej, men ham der er meget. Kan jeg slå på ham? Hvad skete der? Åh nej! Vagten sover. Hvad var det? Nøglen, hvem er det? Prøv at slippe forbi mig, når jeg sover. Slå ham ned. Oh my god. Hvorfor kan jeg ikke tage ham stadig med? Altså, jeg mister ret meget liv af ham der. Ja, vi lader de der baconhår tage dem. Tag ham. Ej. My god, mand. Han er efter mig. Slå ham for søren da. Jeg er næsten død, mand. Du er sgu da mere end mig. Du er 61. Nå, nu så... Ja, sådan der. Du er 61.
liv. Har jeg det? Virkelig? Jeg har holdt. Nå, kom. Vi skal ind i elevatoren. Ind i elevatoren, Malle. Kom. Skynd dig. Må jeg bare spise din pizza? Ja, spis din pizza. Jeg spiser også pizza. Nom, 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 nom. Det er et perfekt tidspunkt at spise pizza på. Jamen, sådan. Det giver energi, ikke? Gør det ikke, eller hvad? Jo. Yes. Jeg er fuld. Jeg er fuld energi. Sådan skal det være. Nå, vi kører til... Nej, ikke fuld, men fuld energi. Vi kører til anden sal. Velkommen til anden etage. I gjorde et godt job. Sikkerheden bliver meget strammere heroppe. Vi skal slå sikkerhedsalarmen fra, står der. Og i mellemtiden så gør Lars og Boss et eller andet. Skal vi den her vej? Ja, det skal vi da. Kom, vi fører efter baconhår. Når de laver fører vej. Oh my god, hvad gør vi her? Nej. Bare slå den her. Vi skal slå på den der, ja. Så, Oh my god. Der er penge, der er penge. Dem snupper jeg. Hallo. Val, hvorfor slår han på mig, den tos? Vi er jo sammen om det her. Hvor er jeg? Oh my god. Hvad så? Burger og penge. Burger. Det er taget. Okay. Hvad, er det sådan, så vi er fælles om at tage de penge der, eller hvad? Nå, kom, vi hopper herned. Er det meningen? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Vi skal have nogle flere pengebokse her. Der er et skab herover. Hallo. Åben nu. Åben. Min cola. Ej, for søren. Hvem? Var det dig, der snuppede den? Prøv at se ham baconhår. Han dør altså lidt. Hvordan kommer vi over her? Ja, det ved jeg da ikke. Ah! Malle, du skal gå langs siden jo. Ja, det ved jeg jo godt. Hvorfor gjorde du det? Jeg faldt ned. Nå, okay. Nå, skal jeg vente på dig, eller? Ja. Okay, jeg venter på dig herinde. Jeg skal bare lige... Jeg siger, der er penge! Det er mine. Jeg ved ikke, jeg synes, det er det samme med, at folk snupper pengene før mig. Hvorfor er det dig, der snakker? Hvad? Min, vi er nået i sikkerhedsrummet. Lad os ordne det hurtigt. Hvad skal vi? Hvad skal vi? Malle, hvad skal vi? Du skal ødelægge alting. Vi skal ødelægge alting. Og computerne. Sådan der. Yes. Farvel med den. Farvel med den. Ja, det går godt. Sikkerheden er sådan. Yes. Og nå, også dem herude, ja, selvfølgelig. Skynd dig, Malle. Ja, der røg lige deres sikkerhedsserver der. Oj, nej. Nej, nu kommer han. Nej. Væk. Nej. Løb for søren da. Nej. Hold op med at slå på mig. Hvad skal vi? Ja, hvad skal vi? Jeg skal herop i hvert fald. Væk fra ham der. Jeg står herfra. Der er sådan en her. Vi skal slå på den der. Yes. Skal der. Så, når du deroppe her. Hvad har vi... der er to computere hernede. Skynd dig for søren. Der er en herover også. Vi har den næsten. Der er to her. Hvor? Er der flere? Bag ved mig. Hvorhenne? Okay. Jamen er der... Hallo? Nu er jeg i gang med at... Vi mangler en. Der. Sådan, vi klarede det. Sikkerhedssystemet er nede. Kom, vi skal ind i elevatoren. Skynd jer. Hvor er elevatoren? Den er herovre. Eller hvad? Er det en forkert elevator, jeg er i, eller hvad? Ind i elevatoren nu. Elfen. Ja, det ved jeg sørme da ikke. Jeg tror altså, det er den herovre. Er det ja, jeg tror, du er på rette vej. Okay, Malle. Yes, vi er derinde nu. Jeg nåede ellers ikke ind i elevatoren, men skid med det. Se det her. Nej. Malle. Bob. Vent. Se, hvem der lige kom ud af elevatoren. Vi må hellere gøre os klar til at slås. Om de er for mange. Oh my god, du skal skynde dig at tage pizzaen. Sådan, ja! Jeg har allerede slået nogen. Godt, ved du hvad, jeg skal så lige jeg lægger lige den. Ja, vi skal have noget pizza. Skal lige have energien op? Skal du ikke have energien op? Jeg har allerede. Okay, jeg skal lige have min op. Jeg skal have mere pizza. Kan jeg ikke tage mere pizza? Nej, men. Nej, jeg kan ikke tage mere. Nå, så skal jeg have kobenet frem. Hvad sker der? De slukker jo. Nå. Jeg hjælper Malle. Ja! Sådan der. Hvad skal vi her? Du skal slå den her. Ja, det ved jeg godt, men hvad gemmer sig derhenne? Det ved jeg ikke. Find koden til kodedøren. Okay, vi skal finde koden til kodedøren. Ja, der er et et-tal. Ja, et-tal. Det er super. Og så er der nogle skuffer her, ikke? Vi gemmer lige den der. Hvad er der så her? Der er penge. Det kan jeg godt lide. Og et stykke pizza, det kan jeg også godt lide. Hvad er der heroppe? Et hemmeligt rum. Et hemmeligt rum, Malle. Wow, hvordan finder vi en kode heroppe? Spørger jeg bare. Hallo? Nej, er du der? Ja, det kan jeg da godt se. Nej, vi kan ikke hive i det. Nej, det var da ærgerligt. Sig mig en gang, hvor finder vi de... her er koden! 95-899. Tror du ikke, det er koden? Det må det være, ikke? 95... Hvad sagde vi? 899, var det sådan? Ja. Yes. Ja, Malle. Kom, det er min, den der. Og så skal vi lige have den frem. Så de kan væk, den er dumme. Jeg ved det ikke. De render stadig og leder efter koden. Nej, elevatoren er låst. Nej. Elevatoren er låst, Malle. Der må være en nøgle et sted. Ja,
Så det er der selvfølgelig. Jeg vil finde nøglen. Den er garanteret herinde i. Hvor er der ikke? Nå, på loftet står der. Vi skal på loftet, men jeg skal lige have nogle penge her. Hvad er det? Pizza. Mere pizza. Nej, hvor fint. Og cola. Jeg tror lige, jeg skal have et stykke pizza her. Min energi er ikke helt i top. Sådan der. Yes. Har du fundet nøglen? Nej. Nej. Nå, jeg skal op herover. Okay. Der er ikke noget. Nå, jo, den hænger der. Det er... Jeg har fundet den. Har du fundet den? Ja, den er lige her. Okay, så venter jeg bare jeg på... Jeg har taget den. Det er godt. Au! Vi skal ud til elevatoren, Malle. Kom, det er denne vej. Pas på her. Hvor er den henne? Nå, ja, vi har åbnet den. Sådan. Yes. Og baconerne. Ja, han kommer der. Han har da ikke nogen energi, ham der. Han skal da se at få spist noget pizza. Nej, det er virkelig en sikker bank, det her. Hvor skal vi nu hen? Skal vi stoppe? Skal vi... Jeg stemte for, at vi stjæler bankboksen. Hvad sagde du? Det sagde du også. Oh, ja, og det er det, vi går i gang med nu. Nu stjæler vi bankboksen til... Bankboksen. Jeg håber det. Se med alle. Nej. Det er... Nej. Er det os, der gør det der? Nej, det er dem. Det er dem. De lægger fyrværkeri eller dynamit. Dynamit skal nok klare det der, du. Lige i tide. Lad showet begynde. Stop der. Stop. Hvem sagde det? Hvorfor står lige foran dynamit? Jeg ved det sørme ikke. Ingen kommentar. Kommer der nogen? Hvem er det? Nej, nu kommer... hvad er en duke? Det er duke... Too much. Det er ikke godt. Er duk, det er en greve eller sådan noget af den stil. I skal forbi mig. Nej, Malle. Jeg slår ham i ryggen, mens... pas på det der, du. Okay. Pas på. Han er efter mig. Ja, skynd dig væk, når han laver det der trick. Men der. Men dør væk, okay, vi skal ikke væk, Malle, når han gør det der, mand. Så får du får dig bank, mand. Så, kom nu, baconer. Pas på, der er dynamit. Pas på, væk. Nej, han er da for sindssyg, ham der. Bare pas på dit liv. Jeg passer på mit liv, ja. Du har altså ikke så meget. Jeg har ikke så meget, nej. Pas på den der... Tag din cola. Jeg tager min cola. Ja. Ej, bacon døde. Bacon døde, ja. Hallo, hvorfor har han så meget? Nej. Ja, det ved jeg ikke. Han er for sindssyg. Kan vi klare ham, tror du? Nej. Hvor meget liv har han? Ja, okay. Slap af, mand. Ham kan vi da ikke klare. Men det klarer vi da aldrig. Vi må da... vi skal have ham til at løbe ind i dynamitten, tror du ikke? Kan vi komme herom? Nej, det kan vi. Jo, op på blomsten og så derop, tror du ikke det? Ja. Nej, det kan vi sørme, ikke? Aha. Oh my god. Der mistede det jo det. Af dynamitten? Nej, er det der bananstrøm? Ind i dynamitten med ham. Ja, der skete et eller andet. Og han har... Han har mistet meget energi nu. Så vi skal altså ikke slå på ham. Vi skal have ham til at løbe ind i dynamitstængerne. Okay, kast noget dynamit for Søren da. Bananskrøm, ja. Sådan der. Der er dynamit herovre. Ja, sådan der. Der kom nu ind i den dynamit her. Ej. Ja. Du er lige om lidt død. Det har du ret i, mand. Nej. Han slår på mig. Du går ind i bananskrøm her. Hvordan skal... Nå, må jeg godt gå derind? Ja, det er ham, der skal ind. Nej. Han er lige hælende på mig. Gør noget, Malle. Ja, jeg slår på ham. Ja, slå på ham. Det var ikke så længe, før vi har ham, men jeg har altså kun 5 ud af 100 tilbage. Okay, far, så kan jeg slå. Kom. Jeg tager mig af ham. Du dør ham. Ej, nu døde jeg. Malle, jeg døde, mand. Ej. Har jeg en burger? Nej, jeg har ikke nogen burger. Nej. Ej. Malle, kan du klare ham? Ja. Vi ser lige, om Malle, hun klarer den. Kan du ikke se på mig? Ja, Malle, du klarer ham. Ja, Malle klarede den. Jeg er træt af denne, jeg ved ikke, hvad charade er. Det ved jeg ikke. Ej, nu bliver han først sur, Malle. Nu bliver han først sur. Hvad var det for en lyd? Pesten er slut. Nu springer de der. Nej, nu springer de. Malle. Vi klarede den. Ja, jeg gjorde. Malle klarede den. Hvor er det flot. Yeah. Hvor var det flot. Wow, den er jo fyldt med guld og monies. Det kunne du desværre ikke. Nej, det kunne jeg desværre ikke. Det er offeret. Desværre. Ja, Malle offerede mig. Skynd dig derop og tag pengene, mand. Hvor var det ærgerligt, at jeg døde på halvvejen. Eller halvvejen. Ikke. Nej, jeg ikke på halvvejen. Jeg døde faktisk lige på sidste etape her. Men Malle klarede den, og det var rigtig, rigtig flot, Malle. Så tillykke til Malle med, at du fik stjålet bankboksen. Jeg synes, den her story var sjov, så skulle jeg tage at se denne her op. Den var også helt vildt sjov at spille. Men tak fordi I så med. Husk at like videoen og husk at abonnere. Vi ses næste gang. Hej hej!